bøs. Jeg har en... Hold, en gang. Så, Jeg har en bombe i min hånd. kom med mig. Skal jeg fandme vise hvem der bestemmer her i den her fætter Au. forældrelejen. Over bag bilen, Preben. Nej, for bilen! Åh, her. Åh, gider I levere. Opa Gotham style. Det er only handgun. Selvfølgelig. Hvad med nades? Nej, only handgun. Lad os så fucking være med det der. Det var godt lige noget nades. For sat. Only- Hey, du er only handgun. Get only klamme bitch. Hvad er det for nogle homoer? Perfekt, yes. Satan. Ej, gider du godt gå, vi optager. Jeg tror ikke han med. Nå, så Tror du lad os bare komme med. Han er AV. Gå, vi optager. Har du overvejet at skrive det på engelsk, eller hvad? Nej, så skriver du er syg. Nej, du er ikke syg, du er død. Du er syg. Man kan teamkende det! Yes. Det ender med, at du dør af dem. Ja, det gjorde nok. Oj, der kommer en. Jeg kan ikke se en skid. Hold så op, mand. Det er bare Frederik for fanden. Nej, hvad laver du? Tak, du dør, ja. Fuck dig, din knap. Kommer! Du har set over hjørnet, Nej, tilbage for fanden, Preben. Du skal ikke... Jeg står på P. Yes. Preben stikker bare af som en lille kylling. Nøj! Den er bøg. Og der kæft. Ja. Ja, I er nogle store idioter, og jeg hader dig, og jeg hader dig. Det var ikke engang mig, der dræbte dig Nej, i sidste men jeg runde. skyder dig kraften med hver gang nu, man. Jeg gider ikke det med. Jeg tror bare, vi runder af fra nu af. Jeg synes bare, Nej, Godnat, så folk. Nej, Så jeg godt. gider